Velkommen. Så har jeg lige taget blusen på igen her. T-shirten. Jeg tror, jeg skulle have en pause. Men nu til orden det her. Der er jo nærmest så meget vand i det kød. At det bliver kogte hakkebøffer. Nu tager jeg simpelthen at hælde det fra. Nu til at få ordnet det her. Men jeg fik skrællet kartoflerne her. De er sådan lige ved at koge op her. Men nu til at få ordnet det her. For noget, det er nærmest kun vand. Nu skal putte noget derude her. Ja, yes, så skulle jeg jo nok lige have... Ej, men lad os få den åndssvagt pande hen. Nu tager jeg få det her af her. Putte noget nyt margarine. Der er nærmest kogte hakkebøffer. Med noget nyt margarine på. Det er fordi de pumper sådan noget billigt kød her, de pumper det med vand jo, for at det vejer mere. Så får det vand af her. Smid noget margarine, det skal nødt til at gøre flere gange. Så jeg skulle måske nok lige have fjernet de skralder først. Nu lad os så hælde noget mere vand i. Skræller det, så får skyllet det ud, når det bliver en rigtig gang sjask her. Nej, men jeg kan ikke begynde at det er jo kogende fedtstof, men det bliver jeg nødt til at gøre det her. Lige hælde noget varmt vand igennem, for det skal selvfølgelig blande til skræller først. Yes, må lige hælde noget varmt vand i. Lad os få noget mere fedtstof på. Ej, de pumper det der billige kød, pumper de jo med vand, jo. Mel og fedt og alt muligt, der vejer, men det bliver solgt på vægt. Så lad os putte en ny klat margarine på. Det var simpelthen en lille kalabak kogte hakkebøffer. En lille ekstra tilsættelse. Der kommer kommet mere margarine på. Det koger op nu. Skru ned her på 3. Og det der sovsen er ved at blive lunet her, så det hele er bare helt fjonge.